Hej, det er en fantastisk dag i dag. I dag skal jeg ud og besøge tre af vores rigtig dejlige frivillige. De frivillige, det er jo DNA'et i hele vores forening. Og så har jeg en overraskelse med til dem. Der er jo rigtig mange, der får konstateret psoriasis som 50-årige. Og så spekulerer man på, hvad nu? Og det er lige præcis her, Palle har været med til at lave en gruppe for dem. Så jeg glæder mig til at aflevere nogle blomster til ham og et kort. Det ved han ikke noget om, men vi har fået en hilsen fra en af medlemmerne. Hej Palle! Hej! Hvor dejligt at se dig! Ja, hej lige måde. Palle, nu skal du høre. Ja. Vi har eksisteret i 50 år, og det kunne vi kun gøre på grund af sådan nogle frivillige som dig. Må det her? Hej Josefine! Hej! Du gør en fantastisk indsats. Nej, det er så godt. Vi er taknemmelige. Tak! Hold da op! Det er da bare hyggeligt og dejligt for mig. Fantastisk. De frivillige er jo dernede i foreningen. Det skal du have meget ros for. Men der er også noget andet, jeg lige vil give dig. Ved du hvad, jeg har en anden overraskelse til dig. Okay. Blomsterne, det var den ene. Ja. Jeg har faktisk fået et kort, ja, som jeg gerne vil læse op til dig. Okay. En hilsen til mig? Ja, postkort. Lidt stort selvfølgelig. Kære Tina, kære Josefine, kære Palle. Det er ikke let at have psoriasis, selvom man har haft sygdom i mange år. Oplevelserne, samtalerne, støtten i gruppen giver mig mod på at komme videre, når sygdommen slår ud, og det virkelig påvirker mig. Palle, du er en guttermand. Du er til at regne med. Kærlig hilsen, Hanne Andresen. Det var da flot. Det var da en dejlig glæde. Jamen, altså, jeg synes, det er sjovt at hjælpe andre i hvert fald. Den viden, man skal samle op, og så skal du give den videre og viderebringe alt det, du kan få af erfaringer. Og, ja, og jeg har altid været glad for at hjælpe andre. Jeg følte mig alene og udenfor i 4 år, indtil jeg mødte dig. Du gav mit liv et kickstart. Jeg kan huske dit foredrag i klassen som den helt store forskel. Efter den dag begyndte jeg at gå i t-shirt og shorts igen. Jeg turde, fordi du sagde, psoriasis har du resten af livet, så du lige så godt lærer at leve med den og acceptere den. Det var en øjenåbner, jeg aldrig vil glemme. Tak fordi jeg altid kan skrive til dig, hvis jeg har en dårlig dag. Du skal vide, at jeg sætter stor pris på, at du er en del af mit liv. Kærlig hilsen, Louise Hansen. Meget rørende. Det varmer meget at få sådan ord at vide. Det giver mig en form for både selvtillid og selvværd. Altså det der med, at jeg kan se, at andre får gavn af det, jeg kan bidrage med. Ja. Tænk, at der findes mennesker som dig, som bruger sin fritid på at hjælpe andre. Tak for uvurderlig fællesskab med andre voksne og børn. Tak, fordi min datter Emma på 12 år ikke længere føler sig anderledes og alene, men nu tilhører en gruppe og har fået en ven med pletter, som hun skriver til. Ikke kun, når det er svært. Hvilken forskel det har gjort for min datter. Hvilken forskel det gør for mig. Tak. Kærlig hilsen, Henriette og Emma på 12 år. Nå, hvor flot. Hvad siger du så? Hold da op. Jamen, det betyder rigtig meget, sådan nogle ting her. Og det er jo lige netop det, vi rigtig gerne vil. Det er at være med til at gøre en forskel. Og det har været en fantastisk dag at møde tre af vores helt utrolig dejlige frivillige. Og det er jo kun tre af den store skare, de 100 frivillige, vi har i foreningen. Det er foreningens sjæl, det er foreningens DNA. Det er dem, der har skabt de første 50 år, og det er det, der kommer til at skabe, at vi kommer til de næste 50 år og gør en væsentlig forskel for alle med psoriasis i hud og i led.